Der er nogle af mine venner, der sådan, efter jeg har sagt til dem, at jeg er YouTuber, så siger de sådan, nå, men hvad hedder du så? Jamen, jeg hedder OBF, og så går de ind på kanalen, og så kigger de på en af mine videoer, og så siger de, den har jeg sgu da set før. Og så er jeg sådan, what the fuck? De skjulte danskere. En serie på YouTube, hvor jeg viser nogle af de danskere, som du måske ikke lige vidste var danskere. Det her er OBF. Jamen, mit navn det er Oliver. Jeg er 21 år gammel, og jeg er ham, der står bag YouTube-kanalen OBF. I januar 2020, der stod jeg uden job, fordi jeg var blevet afskediget af min tidligere arbejdsplads. Jeg arbejdede som butiksansat i en slagter. Da jeg så blev opsagt der, så tænkte jeg, at nu vil jeg gerne være min egen chef og prøve at få succes med mit eget. Jeg tænkte, at det ville jeg gerne afsætte 1 år af mit liv til. Hvis det skulle være noget, så skulle det være en virksomhed, hvor jeg ikke havde løbende omkostninger. Og der var meget få muligheder, og en af de muligheder, det var YouTube. This is a map of Philadelphia's parking lot density over a small area. Og den lå lidt ligesom til højrebenet for mig, fordi at YouTube har altid været noget, jeg har været mega interesseret i. Har set det lige siden jeg var barn, ligesom mange af dem, der måske også ser med her. Altså, det er jo noget, man følger med i, og man kan sige, i dag så er den største drøm for børn ikke at være astronauter eller noget som helst i den stil, men det er at være YouTuber. Det er altså YouTuber, og der har jeg selv haft en lille drøm. Og så tænker jeg, ved du hvad, det vil jeg simpelthen gerne prøve at give 1 år af mit liv til det, og se om jeg kan få succes med det. Det gjorde jeg så, og det jeg startede ud med, det var så at researche om algoritmen bag YouTube, fordi jeg forstod, at hvis man ikke forstår algoritmen, så kommer man aldrig nogensinde til at få succes på YouTube. Så det brugte jeg faktisk et par måneder på at læse om, inden jeg overhovedet uploadede min første video. Altså, jeg besluttede mig for, at jeg ville starte på YouTube i slut januar 2020, og jeg begyndte først at uploade i start maj. Det er egentlig lidt sjovt, fordi at da jeg startede YouTube-kanalen, så vidste jeg ikke rigtig helt, hvor det var, at jeg ville ende henne, eller hvad det var for noget indhold. Jeg havde i hvert fald ikke forudset, at jeg ville lave det, jeg laver nu. Men jeg tror bare, det er kommet sådan lidt af lidt. Altså, min strategi var jo at starte meget nichebaseret, og så langsomt gro det derfra. Ja, så lige pludselig så blev det til geopolitik, og så blev det til nu infrastruktur, og ja, og så er det bare, det er sådan udvidet sig derfra. Altså for mig personligt, så synes jeg, at man begrænser sig selv som en creator rigtig meget, hvis man laver det på dansk. Fordi at jeg har set rigtig mange rigtig dygtige danske YouTubere. Altså, deres succes, den er begrænset. De når kun et vist punkt, og så når de et plateau, og så kommer de aldrig nogensinde videre. Og det synes jeg er ærgerligt, fordi der er kæmpe store talenter på dansk YouTube, men der er bare ikke et publikum til det. Og der vil jeg bare ikke være. Og nu har jeg altid syntes, at engelsk var et fedt sprog, og jeg elsker at lære nyt, altså lære nye ord og alt det her. Så ja, der har ikke været noget problem for mig. Jeg vil egentlig meget hellere lave video på engelsk, end jeg vil på dansk. Så det har egentlig ligget mig mest naturligt. Og så selvfølgelig bare vækstpotentialet i en engelsk YouTube-kanal er meget større end på de danske. Jeg vil sige, at i 2020, da jeg startede, de første 2 måneder, der fik jeg 2-3 visninger på de videoer, jeg havde dengang. Og det skal også siges, at de 41 videoer, der ligger nu, det er ikke alle de videoer, jeg har uploadet til YouTube, fordi jeg har slettet de gamle, for jeg synes ikke, de passer til mit image mere, og det jeg laver i dag. Og så synes jeg også, at kvaliteten var så lav, at det vil jeg ikke have mit navn på mere. Men nej, altså, jeg fik jo kun 2-3 visninger på min video dengang, og så efter et par måneder, så ramte jeg plet, og så fik jeg 7.000 visninger på, jeg tror måske stadigvæk den ligger der, det er en om Nikola Motors, og ja, jeg var bare sådan, okay, det kan lade sig gøre, da jeg fik de der 7.000 visninger. Efter det, så har jeg bare haft flået på tanden, ikke så meget, end jeg havde før, og ja, så havde jeg min første virale video i december 2020, som så var med Teslas semi-truck, som er så deres lastbil. The Tesla Semi, the truck that simply couldn't become a reality. Og den ramte jo 500.000 visninger inden for 2 uger eller sådan noget, så det var helt vildt. Og det var der, hvor jeg tænkte, okay, nu kan jeg rent faktisk leve af det her. Mit gamble, det var succesfuldt, og nu kan jeg rent faktisk leve af at være YouTuber. Og så, så er det egentlig bare historie derfra, så har jeg jo bare udvidet stille og roligt til hvad der er i dag. 7 millioner visninger på en måned, det er jo altså vanvittigt at tænke på. Bare, altså det er jo de største YouTube-kanaler i min niche i hele verden, der får det. Og at jeg får det inden for 1,5 år, det er jo fuldstændig vanvittigt. Altså det havde jeg ikke regnet med. Jeg havde regnet med, at jeg ville komme hertil, men jeg vidste ikke, at det ville gå så hurtigt. Det er jo fantastisk, at det har gjort det, men det er ikke noget, jeg har regnet med. Det fedeste er, at jeg bestemmer mine tider. Jeg bestemmer selv, hvornår jeg gerne vil arbejde, hvornår jeg ikke vil arbejde, og jeg bestemmer 100% selv, hvad det er, jeg skal arbejde på. Og det synes jeg er fucking fedt, fordi at der er ikke en eller anden, der siger til mig, at hey, du skal lige have skåret 3 ribeyes. I stedet for, så beslutter jeg mig selv for, at jamen, i dag skal jeg lave en video om det her.
så begynder jeg på processen om det. Og det synes jeg er mega fedt, det der med at være sådan en chef og styre alt det der. Og så synes jeg bare, at det der med, at man har et instant feedback, det er mega fedt. Så når jeg har uploadet en video, så kan jeg se, at mine følgere, om de kunne lide den, eller om de synes, det var noget lort. Altså jeg kan jo godt lide, når de synes, det er noget lort, fordi så ved jeg, hvad jeg skal forbedre til næste gang, sådan så jeg ikke laver de fejl igen. Jeg kan rigtig godt lide det der med, at man får at vide, det her det var ikke så godt, det her det var ikke så godt, det her det var mega godt, fordi så har jeg noget at arbejde med. Det er mega nederen at lave en video, så er alle bare sådan, oh my god, this is amazing, det kan jeg ikke bruge til noget, fordi så kan jeg ikke forbedre mig, og det er det der, jeg synes, der er fucking fedt, det er at forbedre sig hele tiden. Og så også det sidste, det er, at man kan bruge en hel dag bare på at lære nye ting. Lære nye ting om emner, som for eksempel geopolitik, men også videoredigering, animationer. Altså, man lærer bare en hel masse nye ting hele tiden, og det synes jeg er mega fedt. Med kunstnere og sådan noget, altså også med creators. Vi synes jo aldrig, at den mest sete video, det er den bedste. Det er typisk dem, der ikke rigtig har fået nogle visninger, vi synes er mega gode, men der er ikke rigtig nogen, der gider se. Fordi de synes ikke, altså, de synes måske ikke, at den er så god. Jeg har en video omkring Schweiz, og det er en af de videoer, hvor jeg synes, den er så fucking fed. Altså, da jeg sad og redigerede den video, jeg var bare sådan, oh my god, det her er så fucking fedt. Altså, det her det går til at være mega fedt. Og den følelse, jeg elsker bare, når jeg får den følelse med en video, fordi så ved man bare, at man er 100% stolt af det, man laver, og det, man lægger op, det kan man stå 100% indenfor. Nogle gange, så bliver man nødt til at sige godt og godt, i stedet for at lade, don't let perfection get in the way of good enough. Og det er sådan, det prøver jeg at leve efter, men det er meget svært. Jeg er meget perfektionistisk. Altså, det skal være 100% før jeg uploader, og det er derfor, det godt kan tage 2 uger at lave en video. Og det er selvfølgelig lidt noget lort, men jeg prøver at skære det ned, sådan, så vi stopper på 95%, og så er det godt nok. Jeg tror, de næste par år, det kommer jeg til at bruge på at bygge min YouTube-kanal og udvide til andre nicher også. Jeg vil rigtig gerne for eksempel starte en finanskanal, hvor vi snakker om investeringer og penge og økonomi. Og det er også en anden interesse, jeg har. I det nye år starter jeg min finanskanal, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Men udover det, så må tiden jo vise det. Jeg glæder mig til fremtiden i hvert fald. Det bliver spændende at se, hvad der sker. Altså en ting er sikkert, jeg kommer ikke til at stoppe med at lave YouTube, men jeg kommer måske til at have andre ting på min tallerken også.